Klasse. Hvad venter vi på? Hvad laver vi her? Lad os tage afsted derhen, hvor det sker. For julemanden er kommet til byen. Og han har en bog, hvor navnene står på børn, som han vil være flinke i år. Julemanden er kommet til byen. Og han ser dig, når du sover. Han ved, hvor du går hen. Så hvis bare du er sød og rar, så er julemanden din ven. Oh, de dejligste ting, der er i en sæk, den deler han ud i den vej væk. Julemanden er kommet til byen. En dukke, en bil, en tromme, en top, en hund, der kan gå, når farven bliver trukket op. Er julemanden er kommet. Sæk, den deler han nu, ja dem forærer han væk. Julemanden er kommet til byen. Og hans skæg er hvidt som sne. Hans hud, den er rød. Han holder af os alle, men allermest af julegrød. Ha, hvad venter vi på? Hvad laver vi her? Lad os tage afsted derhen, hvor det sneer. Julemanden er kommet.